Hej og velkommen til podcastserien Eventyret starter her. Lyt med, når vi giver et indblik i vores hverdag ombord på Avia, vores båd og hjem. Når vi finder eventyret i hverdagen, og når vi drømmer om langtursejlads. Du kommer bare afsted, hvis du har lyst. Du kommer bare afsted, hvis du har lyst, siger Vilda. Og det er der måske en smule sandhed i. Og der er måske også et eller andet i, at man her om vinteren skal have en lille smule mere lyst for at komme afsted. Vi havde alt den lyst, der skulle til for at komme afsted her den 21. december, hvor vi havde besluttet os for at tage ud for anker og fejre jul sammen. Og det er den tur, det her podcastafsnit, det kommer til at handle om. Så jeg håber, I er klar til at lytte med, fordi vi springer direkte ud i det dagen inden, hvor der skal handles lidt ind til turen. Prøv at lytte med. Det er blevet fredag aften, og jeg holder uden for en unavngiven dagligvarerbutik. Og det gør jeg, fordi jeg har fået en julegave af vejrudsigten og af Britt. Det er nemlig sådan, at i morgen over middag, så tager vi ud og smider ankeret og fejrer jul sammen til søs. Og det glæder mig helt vildt til. Jeg glæder mig, fordi jeg skal ud og teste det nye anker og den nye ankerkæde. Men jeg glæder mig også, fordi det bare er en romantisk tanke at være derude og fejre julen. Britt skal arbejde juleaften, så vi kommer ikke til at fejre den sammen der. Så nu vil jeg gå ind i den her ikke navngivende dagligvarerbutik og finde noget julemad. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle stege noget andebryst og lave en rødkålssalat. Men nu må vi se. Nu går jeg ind, og så må vi se, hvad jeg finder på. Jeg beslutter mig for at lave andebryst. Det er nemt. Det er nemt at have med. Så jeg køber et par frosne andebryster, og så finder jeg ellers de resterende varer, som jeg skal bruge. Og jeg vil bare sige, hele den der tur ind i butikken, der, den er skidegod, fordi jeg glæder mig helt vildt til at komme afsted, og der er sådan en hel masse, hvad kan man sige, forventning og spændthed, sommerfugl i maven, der sådan bare ligger og ulmer, så det er en fornøjelse at gå rundt og handle ind til sådan et arrangement. Og lidt andefond, og lidt kartofler, og selvfølgelig også lidt rødkål. Se om jeg kan finde rødkålen, den var her. Hej. Velankommet tilbage på båden med alle varerne, så var det sådan set kun at smide dem på køl, og så vente på, at lørdagen oprandt. Vi skulle huske på, at jeg handlede om fredagen, og det var om lørdagen, vi skulle afsted. Men inden vi kunne komme afsted, der havde vi lige en aftale, en form for, kan man kalde det, en mini julefrokost op hos min gode ven og tidligere kollega Per. Og det var simpelthen så hyggeligt, at det trak ud. Jeg kunne sådan se, at tiden begyndte at skride for os, og for at vi kunne nå ud i nogenlunde lys, så var tiden efterhånden knap. Men det ændrede ikke på vores planer, og vi besluttede os for, at selvom vi kom hjem i skumringen, så skulle vi altså afsted, for det havde vi jo besluttet. Så her kommer I med på vej ud på ankerpladsen. Klokken den er 5:30. Halv fem er den. Klokken 4:30, og det er... Solen er gået ned. Der er sådan det sidste lys tilbage. Og ellers så er det kun billamperne inden for byen af, og mågernes velkendte skrig, man sådan kan høre i horisonten. Vi er på vej ud og fejre jul. Ud og få en nat for anker. Spise julemad, åbne julegaver og hygge os. Jeg håber, vi når frem, mens vi stadig kan se en lille smule, ellers må vi tage den på søkortet med vores lommelygter. Men nu er vi i hvert fald ude af havnen. Så er vi kommet ud, og der ligger sådan en dis hen over vandet. Vi har strømmen med os her nordpå i Guldborgsund, og frem af disen
i mørket oplyst af den sidste sol og vores lanterner og bilerne inde på vejene, der kommer bøjerne stille og roligt ud af disen. Det er ret unikt. Vandet er fuldstændig fladt, spejlblank, og man kan sådan se konturerne af skovene ned i vandet. Og så Nykøbing by Night, som glider forbi os på styrbords side. Det ser helt fantastisk ud. Altså det er en... Man føler sig som en... Ja, som verdens heldigste mand, når man stille og roligt glider op forbi her. Jeg står og kigger akten ud nu og kan se røgsøjlen inden fra sukkerfabrikken, der spreder sin store dampsky ud over byen. Som sådan en form for varetegn. Her ligger Nykøbing. Her laver vi sukker. Ja, det eneste, jeg sådan lige skal holde øje med nu, det er, at jeg ikke sejler forkert her i tusmørke. Styrer lidt med selvstyren her for at komme ind på de rigtige kurser. Det er ikke rigtigt til at navigere efter næste bøj, som sagt, fordi vi kan ikke se dem. Så det er lidt på plotterens kort og på den mavefornemmelse, man har, så må vi jo sætte farten ned, hvis det går for hurtigt. Som sagt, så føler man sig heldig, men man føler sig også lille, når man står her på vores lille båd og kigger ind på hele det her mylder af mennesker, som farer rundt i byen. Som sådan en stor, sovende kæmpe, der ligger derinde og bare venter på, at lyset igen får folk ud af husene og folk op af sengene og vågner til endnu en dag. Og indtil det bliver endnu en ny dag i byens trummerum, der vil vi ligge herude på vandet for anker. Kun os sammen med vinden og vandet og naturen. Vi vil benytte lejligheden til at forhåbentlig glæde os over at være der, hvor vi er. Og være sammen med dem, vi nu er. Og den hverdag, vi er i. Og lige nu der bobler det ned i maven af ren lykke. Jamen, det er så fedt det her. Jeg får kuldegysninger, når jeg genhører det klip her. For jeg synes, det er så tydeligt at høre, hvor mange følelser der er i det. Der er ingen tvivl om, at lige der, hvor jeg står og styrer båden ud mod ankerpladsen, der er jeg helt sikkert i noget, der minder om den syvende himmel. Det er den følelse, man sjældent får, og man kan leve længe på at have, eller have haft. Så bare det, jeg genhører det, er med til, at jeg sidder og smiler, og det kilder faktisk lidt i maven igen, fordi det var saftsus med en god dag, eller en god aften, og en god tur. Så er det sidste af solens stråler forsvundet, og vi har fået smidt ankeret på vores efterhånden faste plads, lidt nord for Nykøbing. Klokken den er efterhånden blevet halvmange. Den er faktisk 5:30, og vi er ikke fået startet på julemaden endnu. Så det skal jeg i gang med nu. Menuen, den stod jo som sagt på andebryst, kartofler og sovs. Lidt rødkål. Og så er der dessert bagefter. Men nu skal jeg i gang med at lave maden. Og så må vi se, om ikke juleroen og freden, den sænker sig. Jeg vil sige, rammerne er i hvert fald til det, fordi har helt stille herude. Der er næsten ingen vind, der rører sig. Vandet er spejlblankt, og ankerkæden hænger lodret ned fra båden. Altså, der er ikke noget træk på ankeret. Så det er en meget, meget rolig aften, og jeg vil sige, det er sådan en aften, hvor man i den grad godt kunne ende med at komme i et rigtigt julehumør. Sådan en dag, hvor man ender med at danse om juletræet, og jeg ved ikke hvad. Men nu må vi komme i gang med maden, så vi kan nå at få lidt aftensmad. Maden den blev tilberedt i sikker stil, hvis du spørger mig. Ikke at jeg måske er helt objektiv, men altså, den kunne da i hvert fald godt spises, og jeg kan mindes, at vi også gemte en del af sovsen og kartofler til dagen efter. Det blev i hvert fald rimelig vellykket, og det skyldes nok primært det, I kan høre her. Skål lige ned for den. Så vil jeg gerne sige skål. Skål. Og glæd dig jul. Glæd jul.
Og efter det, så fik vi nok også lidt mere af... lidt mere rødvin, vil jeg sige. Om det var rødvins skyld eller ej, det skal jeg lade være usagt, men... men julefreden, den sænkede sig, og julestemningen, den indfandt sig på båden den aften. Og det blev der både til at danse rundt om vores miniatyrjuletræ op i cockpittet og tilbage ned i salongen, og det blev tid til at dele gaver ud og spise dessert. Det var simpelthen ligesom sådan en juleaften skal være. Det var på alle måder helt fantastisk. Jeg havde stort set mikrofonen kørende hele den tid, vi var derude for at få mest muligt med hjem, som jeg kunne give videre til alle jer, der lytter med. Men desværre var der en løs forbindelse i et af stikkene, så der er en del af optagelserne, der er gået tabt. Men så må I nøjes med, at jeg fortæller jer lidt om det i stedet for. Klokken den er lidt over 8. Jeg er lige vågnet. Britt, hun ligger stadigvæk inde i sengen og putter lidt. Jeg havde sådan tænkt mig, at jeg ville lave lidt morgenkaffe og lidt morgenmad nu. Så lige sidde og spise det, og så hoppe tilbage under dynerne. Mest fordi, at vi kan, fordi det er hyggeligt, og fordi vi er juleferie. Natten har været rolig. Der har ikke været den helt store vind, men der har været et enkelt vindskift, der fik ankerlarmen til at gå, så jeg lige op og kigge på det omkring klokken 2. Det så fint ud. Det var jo stort set mørkt, da vi kastede ankeret her. Og det er sjovt at se, hvordan det så ser ud. Hvor har vi helt præcis fået lagt os henne nu, hvor det er blevet lyst. Det er ikke bare blevet lyst, det er også blevet... en ganske flot morgen. Der er blå himmel, og ind over Nykøbing, der kan man se den her karakteristiske røgdampsøjle op fra sukkerfabrikken. Og så er byen bare indhyllet i sådan en form for lyserødt satin. Giver lyserøde farver for solen, der er ved at stoppe. Det ser virkelig flot ud. Men nu vil jeg lave lidt morgenmad, og så... til mig jeg kunne få lidt øjne og blive lidt frisk. Men ja. Det var en sindssygt flot morgen, som jeg lige fortalte, og farverne var, jamen, de var nærmest ubeskrivelige. Og jeg vil anbefale jer, hvis I har mulighed for det, at prøve at klikke ind på Instagram og så se på vores profil. Eventyret starter her. Der lavede vi sådan en lille billedserie fra dagen derude. Og det var ganske smukke billeder, hvis jeg sådan selv skal sige det. Lige da jeg stod op, så bliver jeg vækket af en underlig skurende lyd. Jeg tænker først, at det er vandet, der er ved at koge i gryden, men det lyder alligevel ikke helt sådan. Og det kunne også godt lyde, som om der var noget galt med køleskabet. Det var heller ikke det. Og jeg kan sådan ikke rigtig lige finde ud af, hvad det er, indtil at jeg stikker hovedet op af lugen og kan se ud igennem sprayhuden op i cockpittet. Og i Guldborgsund er der jo ikke så meget plads. Så selvom vi ligger uden for sejlranden, så ligger vi stadigvæk altså forholdsvis tæt på sejlranden. Og der kommer der en for os i hvert fald, stor olietanker ud, som har været inde ved sukkerfabrikken med olie til dem. Så det er simpelthen skruestøj, altså for deres skibsskrue, at jeg kunne høre. Det lød helt specielt, og det er egentlig ikke noget, jeg har lagt mærke til før. Men en fin måde at blive vækket på. Jeg tænker også, at mandskabet på skibet, at de må have kigget noget, da vi begge to listede op i underbukser og bare maver og kiggede nysgerrigt på deres skib. Må de have tænkt deres med at se det også dernede. Men